Viser først her. Her han vender armen. Ud og pres. Spejl i maven til før. Ind og stå. Hvide bælter. Laver en mange i katten. Den her er også. Hold der. De andre. Her. Ind. Slå på halsen. Fatter man på værsen her. Og op. Så står jeg ligesom til en vej i katten. Der er bare en strangulering på. Så ligger jeg benet ned. Også ligesom når jeg laver liggende vej i katten. Og strangulering. Kan du vise den igen? Jeg kan godt vise den der. Så her er Anders og fatter. Ud, fat hånden. Spærg i maven. Foden på. Snag på halsen. Og fat i verden. Så står jeg ind ligesom til marken. Tæren i gangen. Strangulering på den. Hedder den hakketæren. Mavelås der. Ham venstre ben ligesom til hakketæren. Ned med vandet. Og det. Der sidder primært en strangulering. I kan lave lås over maven også, Pelle.